Yes, vi kører. Først taster man aftagenummer. Herefter brugernavn. Og til sidst adgangskode. Det ser rigtig godt ud med, at din finger den går ud sådan her. Hvis man vil have den skal huske en, kan man klikke her og trykke videre. Her vælger man adresse og trykker næste. Her taster man, hvor meget man ønsker. Og går ned og trykker næste. Hermed bekræfter man så sin ordre. Man kan lige kigge den igennem. Trykker bestil. Ordren er nu bestilt. Og man kan trykke afslut.